Rainbow Candy! Hej. Det er min første dag. Wow! Velkommen til Rainbow Candy Candy Kids. Wow! Der er et supermarked over i det hjørne. Den her candy er hjørner til alt. Vi kan lege lige, hvad vi har lyst til her. Kom, Candy Kids. Lad os komme i gang. Nå, for at lære hinanden at kende, skal vi lege klappe navnelejen. Vent lige et øjeblik. 1, 2, 3. Nu ved jeg det. Jeg glemte at slukke for vandet til mit badekar. Hej, jeg hedder Jessica. Ikke, hvad hedder du? Er det ikke spændende at være her? Jeg kan ikke vente til klaplejen. Kom! Hej. Hej så. Der reddede jeg mig lige fra et vandland. Nå, hvor kom jeg fra? Nå ja. 1, 2, 3, 4. Alle pigerne er her. Jamen altså, nogle gange er jeg ret dårlig til at tælle. Alle sammen, klap 2 gange, og klap jer så på knæene. Det er klappelejen. I kan også klappe med. Miss Abbo Donatina. Donatina Jessicake. Jessicake Marshmallow. Marshmallow Peppermint. Hey, jeg synes, jeg hørte mit navn. Bunny Cart Berry Chill. Berry Chill Kitty Scales. Kitty Scales Apple Blossom. Kitty Basket Peppermint. Åh nej, hvor pinligt. Jeg elsker bare gemmeleg. God idé, Peppermint. Man leger altså ikke gemmeleg ved at hække. Men det er sådan, man leger gemmehækkeleg. Hæk, hæk. Jeg ved det. Jeg lukker øjnene og finder jer ved at lytte efter jeres hæk. Berry Chill, gemmer du dig også? Nej, jeg får bare hække, når jeg er spændt. Hvad er du spændt på? Nu er det tid til... Gæt hvilken snack! For at få en snack, skal du gætte hvilken det er. En sandwich! Ikke helt. Den starter med bogstavet F. Frikadeller! Tag den med ro, Speedy Gonzales. Her er et par ledetråde. Den er rød, gul og lilla, og den smager skønt og er sund. Nu ved jeg det. Frugtsalat! Ja! Yeah! Tag, jeg fandt dig. I altså, jeg har glemt alt om gemmehækkeleg. Vi ses senere, Berry Chill. Hæk, hæk, hæk. Tag. Hvad skete der med din hække, Peppermint? Jeg tror bare, jeg var nervøs for min første dag i børnehaven. Jamen, alle bliver nervøse. Jeg gør sådan her. Jeg var så nervøs i morges, at jeg tog min nederdel omvendt på. Og jeg begynder at tale virkelig, virkelig hurtigt. Jeg tror, vi viser vores nervøsitet forskelligt. Næste gang du er nervøs, så fortæl det. Så skal vi nok hjælpe dig til at få det bedre. Nu har jeg nye venner og behøver ikke at hække nogensinde mere. Din hække må gemme sig. Jeg skyndte mig herind af en bestemt grund, men jeg kan ikke huske, hvorfor. Miss Abbo har fundet hækken. Jeg elsker at lege gemmeleg. Hun sagde det! Hvad? Hvad skete der lige? Candy Kids, her på skolen danser vi, hver gang nogen siger ordet lege. Det her er det bedste! Se, du gyngedanser. Og du kan også danse derhjemme. Bare kom i gang! Yeah!